Velkommen til endnu et afsnit af Let's Be for Beauty's julekalender. Denne her video i dag vil være en tag-video, altså en video, som er en tag-video. Et tag, som jeg sådan lidt selv har opfundet. Jeg har i hvert fald selv opfundet spørgsmålene. Jeg ved, at tagget findes, men jeg kender bare ikke spørgsmålene. Så nu bliver det mine egne spørgsmål. Det, som mit tag hedder, det hedder julens 10 spørgsmål. Og det forklarer jo lidt sig selv. Det er 10 spørgsmål, som jeg vil besvare angående mig og jul. Så lad os komme i gang. Det første spørgsmål, det er, hvad jeg ønsker mig i julegave. Se, jeg er sådan lidt nørd lige for tiden. Jeg er gået helt amok med min YouTube-kanal. Det håber jeg, at I kan se. Så jeg ønsker mig lidt lysopsætning, sådan, så det er, at jeg kan filme også, når det er mørkt. Lige nu der bruger jeg 2 helt almindelige lamper, og det giver altså det her lidt underlige og ikke særlig gode lys. Der er rigtig mange skygger, plus der er mørkt i baggrunden. Og alt sådan nogle her ting. Så jeg er faktisk sådan lidt nørdet af mine juleønsker i år. Så jeg ønsker mig egentlig ikke rigtig noget specielt ud over ting og tilbehør og lysopsætning til min YouTube-kanal. Mit bedste juleminde. Se, det var et rigtig, rigtig godt spørgsmål. Jeg tænker jo, at et juleminde er én ting, men jeg kan ikke komme på noget, som kun er én ting. Så vil jeg jo nok sige nogle flere. Da jeg var lille, kan jeg i hvert fald huske, at det var, at der begyndte at dufte jul, og vi sad og bagte kleiner og lavede juledekorationer. Alle sådan nogle ting, det må være det, som jeg ville sige er mit bedste juleminde, fordi det er de ting, som jeg har gjort, som har været mest hyggeligt. Og det gør jeg jo bare ikke længere. Altså, jeg er desværre ikke længere en lille pige, så jeg kunne jo selvfølgelig sidde og lave juledekoration for mig selv, men det er bare sjovere som barn, tror jeg. Og så var der så en gang, hvor det var, at min far havde klædt sig ud som julemand, hvor det var i Boston big time. Det var også sjovt. Yes. Så det må være tilbage fra, da jeg var helt lille. Ja, det vil jeg sige. Mit bedste juleslik, det må næsten være de der julestokke, for jeg spiser dem altid til hver jul. Man kan give mig dem i gave, og jeg er glad. Altså, jeg synes, det smager helt godt. Jeg kan godt lide den her pærmyntesmag, og så er det sådan noget bolsje, uden at være sådan noget hårdt bolsje. Det er sådan lidt blødt, og jo mere du tykker på det, jo mere tykkermi-agtigt bliver det. Og det ved jeg ikke hvorfor, men det kan jeg bare åbenbart godt lide. Jeg er ikke særlig vild med nougat og marcipan, faktisk. Jeg kan godt spise det, men jeg er ikke noget, jeg gider på noget at købe, i hvert fald. Og så er der de der jule-vanilje-grænse, men det ved jeg ikke, om det gælder sådan juleslik. Fjerde spørgsmål er traditioner. Min familie har stort set altid sådan gået meget op i jul. I hvert fald min mor. Hun har super mange nisse ting. Altså virkelig meget. Så virkelig, virkelig, virkelig meget nisse. Halløj. Og ligesom jeg var lille, har jeg altid syntes, det var hyggeligt, men jeg har bare ikke rigtig taget de her ting med mig videre. Jeg synes, det er mere sådan noget, man har, når man har børn. Plus der, jeg har simpelthen ikke tid til at gå og sætte alle de her nisser op, og jeg har slet ikke tid til at fjerne dem alle sammen. Men i traditionens tro, så har det jo så altid været, da jeg var lille, at det var, at vi gik ud og købte juletræ, fik det pyntet og spiste and og flæskesteg. Og jamen altså, det som jeg vil betegne som at være en almindelig dansk jul, faktisk meget almen jul, tror jeg, med juletræ. Og vi har faktisk aldrig rigtig været den store familie, der har danset rundt om juletræet eller sunget julesange. Vores har mere været en komme sammen og sidde og spise en masse god mad, og sidde og pakke julegaver op sammen. Og så set, Disney, den der Disney's jul, eller hvad det kaldes, når det er, at det kom. Og så efter det har vi altid siddet og spist risalvang, og fundet en vinder til den her. Det er sådan set været det, tror jeg, jeg vil kalde det. Det bringer mig så også videre til 5 spørgsmål. Det er nemlig, hvilken film er min juleyndlingsfilm.
Og der vil jeg også nok sige, at det er det her Disney, fordi at jeg elsker Disney. Jeg er totalt Disney-sukker. Og jeg synes bare, det er så hyggeligt, men det er også fordi, at jeg forbinder jul så meget med min barndom, som jeg gør. Altså, julen har ikke rigtig sådan fået lov til at komme med mig ind i mit voksenliv som sådan. Populære damer. Så det er mere det der, hvad jeg tænker på, da jeg var barn, som jeg har lavet. Og der var det der Disney jule tegnefilm. Det var altid tit, og jeg skulle altid se det. Og hvis jeg ikke fik det set, så var jeg bare sådan her, åh nej, min julen er ødelagt. Og sådan har jeg faktisk også sådan lidt nu her. Men hvis jeg skal vælge en film, som minder mig, eller som bringer mig i julestemning, så må jeg jo sådan også sige Alene hjemme, den første, tror jeg det er. Ja, det må det jo næsten være. Fordi den handler om jul, og den handler om familie og kærlighed, og ja, det er en sød film. Det må være den så, hvis jeg skal vælge en film. Det sjette spørgsmål, det lyder på, hvor det er, at jeg skal holde jul. Og no shit, det ved jeg ikke nu. Jeg har overhovedet ikke styr på det. Jeg ved, at jeg har fri for arbejde den dag, mere ved jeg faktisk ikke. Det plejer at være sådan, at vi hver halve år holder jul hos min familie, Thomas og jeg, og hver andet år, så holder vi det hos Thomas' familie. Men jeg ved faktisk ikke, hvad det er, der kommer til at ske i år. Det må jeg måske lige få fundet ud af. Let's call my mama. Nå, måske holder jeg altså jul her i år hos min mor, og måske holder jeg den ikke hos min mor. Så det er sådan lidt, det er mit liv. Altså mit liv er ret spontant, og jeg planlægger meget af mit liv, men der er fandme også meget af mit liv, som jeg ikke planlægger. Jeg gider ikke at leve mit liv efter en kalender. Jeg vil gerne have lov til, tillade mig selv til at kunne gøre præcis de ting, som jeg har lyst til at gøre. Bedste julegave. Og den bedste julegave, det er rigtig, rigtig svært at sige, fordi lige siden jeg var lille, har jeg altid været forkælet, synes jeg. Dem rundt om mig, som har givet mig gaver, har kendt mig så godt, så de ved præcis, hvad det er, at jeg har haft ville have. Noget, jeg kan huske fra, da jeg var lille, noget, som faktisk er lidt sjovt, så jeg ved faktisk ikke, hvad jeg vil sige er min bedste julegave. Ja, det er sgu lidt svært at sige. Men det, jeg kan huske fra, da jeg var lille, det var, at min far, som arbejdede i en TV-radio-forretning, det var mange år tilbage, det var dengang, at det var, at der ikke var fladskærm. Jeg ved godt, der er nogle af jer, som aldrig nogensinde har oplevet det. Men der var faktisk engang noget, som hed et fjernsyn, som, som havde en tyk skærm og var et bredt stort fjernsyn. Jeg ved godt, der er mange, som ikke kender det. Det er bare os gamle, nærmest halvdøde dinosaurer, som kender det. Men min far havde købt et kæmpestort fjernsyn til mig i julegave, eller taget det med hjem. Jeg ved ikke, hvad man kalder det, når man har forretningen selv. Taget det med hjem til mig i hvert fald. Og med den tro, at det var, at det her fjernsyn ville jeg jo blive helt vildt glad for. Det blev jeg også. Men min store søster Mona, hun havde så også lavet en rigtig flot kæphest til mig i sløjt dengang. Jeg har ikke været så gammel. Jeg har været 5 år eller sådan noget, tror jeg. Jeg må have været yngre, tror jeg. Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke huske, hvor gammel jeg har været. Men hun havde lavet sådan en kæphest til mig. Altså en pind med et hestehoved på i træ, som hun havde malet rigtig fint. En hvid hest med noget gråt hår. Og hovedtøj havde hun også malet på. Den var jeg rigtig, rigtig glad for. Min far hjalp jo så med at pakke det her fjernsyn ud og vise mig det her fjernsyn, og jeg var jo super glad for fjernsynet. Men den papkasse, som fjernsynet kom i, den var jeg endnu mere glad for. Det var en kæmpe, kæmpe, kæmpe stor papkasse. Den har nok været sådan den her. Ja, det kan I ikke se, hvor meget er. Men den var i hvert fald stor. Så gik jeg ind og hentede min dyne, kastede dynen hen over den, og fyrede min kæphest ned igennem ude i siden af papkassen, og så satte jeg mig hen over papkassen og legede, at det her det var min hest. Det fik jeg mange timer til at gå med, og jeg kan stadig huske den dag i dag.
Hold nu kæft, mand. Jeg kan se det gode i alle ting, også i en papkasse. Det 8. spørgsmål er så... Det værste ved jul. Og det værste ved jul, som jeg ved, det er, at alle mennesker, de vælger på samme tidspunkt af dagen, på de samme dage, som mig, altid, at gå ud og handle. Eller gå ud og shoppe julegaver. Jeg hader, når der er så mange mennesker. Jeg får stress af alle de der mennesker, som er over det hele. Jeg kan simpelthen ikke have det. Og folk, de er så grådige til jul. De river ting ned af hylderne. Jeg kan slet ikke have det. Og lige nu står der en eller anden gut over på den anden side og står og holder øje med mig, mens jeg filmer. Det er jo ikke særlig underligt at sidde og se på, at han sidder og kigger på mig. Hej. Jeg rykker mig bare her tilbage, så. Så resten af videoen foregår altså herovre. Det 9. spørgsmål, det er, hvilken julesang, der er min yndlings. Og der har jeg faktisk to sange. Den sang, som der minder mig mest om jul, det er Højt for træets grønne top, fordi det er en dansk sang. Det er en sang, som man sang, da man var lille. Og det er den, som giver mig den her bedste julestemning. Men jeg synes ikke, at det er en særlig god sang. Og jeg gider helst heller ikke at synge den. Men hvis jeg skal vælge en sang, som jeg elsker at synge, også selvom det ikke er jul, så må det være Last Christmas. Jeg elsker simpelthen at synge den. Jeg kan synge den på alle tidspunkter i døgnet. Også i sommeren og ja, altid. Jeg synes, det er et virkelig godt nummer. Jeg synes, nummeret er godt netop, fordi den har en rigtig, rigtig god historie. Og man kan føle den smerte, som det er, at sangeren giver. Ja. Det sidste og 10. spørgsmål, det er juleengel vs. snemand. Og der må jeg også sige, at jeg nok er en snemandstype. Jeg gider ikke at lave de der sneengle. Jeg vil hellere ud og lave snebollskamp og lave sne, hvad hedder sådan nogle snemand og ud og kælke og være sådan lidt vild i stedet for det der fine sneengler. Jeg ved ikke, om det giver mening mit spørgsmål. Men det håber jeg, det gør. Jeg kan godt lide at lave ting og sætte ting sammen og blive sådan lidt beskidt og sådan noget. Jeg ved ikke, om det giver mening. Det var alle mine 10 julespørgsmål. Jeg håber, at I måske bliver lidt klogere på, hvad jeg synes om de forskellige ting her i julen. Og hvis I har lyst til at lave det her tag, så synes jeg i hvert fald, at I skal gøre det. Jeg skriver spørgsmålene nede i min beskrivelsesboks, så kan I bare kopiere dem derfra. Hvis der I laver den her video med de her spørgsmål, så kunne det være rigtig fedt, hvis det var, at I lige linkede jeres video, så jeg også kunne se den om jer. Men nu vil jeg kravle tilbage i mit joggingtøj og sidde og nørde noget mere YouTube. Og ellers så ses vi bare i morgen, piger, og der er ikke så lang tid til det jul. Men vi ses i morgen, piger. Hej. Okay, nu står der så 3 mænd og kigger på mig, imens jeg laver det her. Det er altså virkelig, virkelig, virkelig underligt og virkelig ubehageligt. Og nu står de også med en lygte.